Goddag og velkommen til dag 2 på vores lille Xbox marathon her på Skal vi ikke spille kanalen. Mit navn det er stadig Søren, og i dag, som jeg lovede her, der skal vi spille Borderlands 2. Og nu kan vi i hvert fald lige starte med at starte det op. Og hvis ikke I ved det, så Borderlands 2, det blev udgivet, det udkom sidste år. Og de sluttede her i det sene forår, der sluttede de ligesom med deres store DLC'er. Jeg var så heldig, at jeg havde fået Season Pass. Og der var de rigtig, rigtig gode til at udgive DLC'er sådan med et godt stykke tid imellem, hvilket er dejligt, fordi så bliver de arbejdet igennem, og så er der mere at tage fat på. Men spillet det er udgivet af 2K, så vidt jeg husker, og udviklet af Gearbox, ja. Og det udkom i efteråret sidste år. Og det er ikke første gang, jeg har stiftet bekendtskab med Borderlands 2, faktisk. Jeg har spillet 1'eren, men jeg var så stor en noob, så jeg kunne ikke rigtig ligesom forstå det her rollespilsaspekt, som var med i serien, så jeg tror faktisk, jeg gav ret hurtigt op. Jeg tror, hvis der er nogen af jer, der har spillet Borderlands 1, så nåede jeg lige nøjagtigt til at få låst bilen op. Det behøver jeg ikke. Men med hensyn til Borderlands 2, så skal jeg love for, at der kommer andre boller på suppen, som I kan se. Alt er blevet gennemført. Både Vanilla og DLC'er. Og det var den 26.6. Og jeg har faktisk ikke spillet Borderlands siden, så vidt jeg husker. Grundet er, fordi der kommer nyt indhold, men det er ikke baseret på achievements, og det er ikke baseret på historien. Det er sådan set bare nye skins og nye headpieces til ens character. Og det har jeg ikke den store interesse i mere. Lad os se engang, om vi er Steve. Super. Og vi tager det bare på normal mode. Og vi siger continue, og så tager vi headset på. Og så må vi se, hvad der sker. Det var jeg skal lige skrue lidt ned og øjeblik. Jeg har siddet og spillet Kids af hele dagen, så min lyd den er lidt høj. Det skulle være til et commentary. Det her det er faktisk, at du starter i spillet. Og jeg vil sådan set ikke afsløre vildt meget, da det er en rigtig god historie. Udover, hvad skal man sige, det er det basale, som også var med i Borderlands 1. Du kan vælge 4 forskellige klasser som udgangspunkt. Senere hen, der har de udgivet 2 ekstra klasser som DLC. Der var en Necromancer og en Psycho, blandt andet. Og Borderlands, de er blandt andet kendt for deres Psychos i flere forskellige afskygninger. Og så kan man sige, jeg ville nok have fået 10 gange mere ud af hvad skal man sige, historien og de små ting, hvis jeg havde gennemført 1'eren og kunne generelt bare huske noget derfra. Men det havde jeg jo ikke. Og selvom man ikke har gennemført 1'eren eller spillet 1'eren på nogen måde, så synes jeg stadig, det er et spil, der er ved at tage med. Især hvis man gerne vil have den der sjove kombi af en smule RPG og first person shooter. Og lad os se en gang. Vi transporterer os lige til Sanctuary, som er hovedbasen, om man så må sige, i Borderlands 2. Men nok om spillet i sig selv. Som sagt, det udkom i efteråret sidste år. Det er ved at være, ja, det er lidt over et år siden nu, at det udkom. Og jeg fik det på release dagen. Og sådan noget, man skal vide om Borderlands 2.
og etteren også for den sags skyld, det er, at det er meget, meget drevet af co-op. Og det er også det, der gør det sindssygt underholdende. Hvis man forstår den syge humor, som spillet har, den morbide humor, som spillet har, så vil man elske det. Og som sagt, så har det elementer af RPG-genren. Det vil sige, når du ligesom har gennemført spillet, jamen så er du sted x antal levels. Det er omkring mellem 30 og 35. Og så kan du vælge at gå på det, man kunne se i starten, på Vault Hunter Mode. Det vil så sige, at fjenderne, de matcher det skill, eller det level, som man selv er. Og det vil så sige, hvis du starter på Ultimate Vault Hunter Mode på level 35, så er dine fjender også lige der omkring. Der er vi Claptrap. That's what I'm talking about. Nej, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan holde mig til det emne her. Som sagt, udgivet i efteråret 2012. Jeg modtog det på release-dagen. Co-op er vigtigt at nævne, fordi at jeg spillede hele historien igennem sammen med min gode ven Mikkel, også kendt som Mirko. Og vi havde det virkelig underholdende. Vi havde ligesom, uden at aftale på forhånd, så havde vi afsat, jeg tror det var omkring en uge eller 10 dage til at gennemføre historien. Og vi sad nok mellem 5 og 10 timer hver dag jeg spillede. Så det siger lidt om, hvor stort et spil det er at gennemføre. Og så skal det så også lige siges, på den uge, det så tog at gennemføre, der blev spillet også kun gennemført. Det vil sige, vi nåede kun at runde level 35. Og du kan nå, da spillet kom ud, der var det level 50, du kunne nå, og nu kan du vist nå level 62, tror jeg. De har sat level cap'en op, nemlig. Og det var virkelig, virkelig underholdende. Og det var også derfor, jeg uofficielt nævnte det, eller udnævnte det, som mit Game of the Year 2012. Fordi det var virkelig underholdningsværdi på meget højt plan. Jeg har aldrig haft det så sjovt i et co-op-spil før. Nu skal jeg se her engang. Vi skal til Caustic Caverns. Jeg har noget, jeg skal vise jer nemlig, som en del af et easter egg. Man kan sige, det som drev mig til at fortsætte i Borderlands 2, også med DLC'erne for den sags skyld, og gå ud og få fat i et season pass, det var, at humoren den ligger meget til mig. Jeg kan godt være lidt grov i munden også, og det smitter sig også af i humoren. Og sådan har man det også lidt i Borderlands, især med Claptrap, som vi lige mødte før, den her lille gule robot. Han bringer virkelig han bringer virkelig noget til spillet. Hvad det er, det tør jeg næsten ikke spå om. Men det er i hvert fald godt, det han bringer til. Det der med, at han ligesom tager tykt pis på dig som spiller, lige meget om du er alene eller i co-op, så er det altså underholdende. Og nu er vi i Caustic Caverns. Og Borderlands, det bygger lidt op på den måde, at du kommer igennem en hel masse miljøer sådan efterhånden. Og hvad skal man sige, i Vanilla Borderlands, som sådan bare er, hvad skal vi kalde det, standalone, bare spillet generelt, Der kommer du igennem, hvad skal vi kalde det, snelandskaber, du kommer igennem grotter, du kommer igennem den her sump her, du kommer op i skyerne. Og virkelig ned i afgrunden, nærmest ned til Satan ham selv. Og nu skal jeg se her. Vi har faktisk en boss herover, som sådan, hvad skal man sige, er en af de skjulte bosser, som jeg kan ikke engang huske, om han er story-driven, eller om det er en, man selv skal finde. Der var vist en achievement med at slå ham ihjel, så jeg tror, at man selv skal finde ham. Og
som sagt, så kommer du rigtig meget rundt i miljøerne. Det skifter rigtig meget også, hvad kan jeg sige, hvis ikke I allerede har lagt mærke til det, så ser det hele sådan en smule tegneserieagtigt ud. Som jeg plejer at sige, der er en sort streg rundt om det hele. Og det passer også meget godt. De har brugt en 3D-teknik, der hedder Cell Render, som giver det her, den her sorte streg rundt om alt. Hvilket giver den sådan lidt et tegnet look. Og det er et lidt syret univers. Og der kan man sige, der spiller rollespilselementerne også indover. First person shooter, det er sådan set bare fordi du får en ordentlig spand våben, og det er det spillet ellers også fokuserer på. Og så rollespilselementet, det fylder rigtig meget. Så vi kan dræbe ham her. Jeg vil sige, at jeg er nok lidt overpowered i forhold til de mobs her, fordi jeg er level 50 lige nu, og de andre de er kun level 30, så der skal ikke særlig meget til, som I nok kan se, for at dræbe selv de større store bosser. Hov. Og for at snakke lidt om de DLC'er, der kom med, der er udkommet 4 forholdsvis store DLC'er. Det var dem, der fulgte med Season Pass. Så er der kommet 2 lidt mindre DLC'er, som er de her 2 nye characters, eller hvad man skulle sige, classes. Og så er der kommet en smule DLC indimellem. De har blandt andet været rigtig gode til ligesom at markere højtiderne ved at udgive skins og headpieces til ens character. Og det kommer vi forhåbentlig også lidt ind på, når vi kommer tilbage til Sanctuary, så kan jeg lige vise jer det. Men den første DLC, som jeg gerne vil snakke om, den hed Captain Scarlet et eller andet. Jeg kan, undskyld, jeg kan ikke huske navnet der. Det er virkelig lang tid siden, jeg sidst har spillet det. Den DLC. Og den var meget, sørøver og pirat inspireret. Og den var faktisk ret god. Den næste, den kan jeg ikke huske, hvad hedder. Men den var meget fokuseret på køretøj og, jeg ved ikke, om man skal kalde det maskulinitet, benzin i blodet. Tror jeg er det bedste navn at give den DLC. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Nå. Tredje DLC, det var Sir Hammerlocks Big Hunt, mener jeg, den hed. Og Sir Hammerlock, det er en person, som du møder som noget af det allerførste herinde i spillet. Og den var sådan lidt kedelig. Der skete ikke så sindssygt meget. Det var føltes lidt som et stort grind. Du fik ikke rigtig samme humor ud af det. Og den sidste, den hed så Tiny Tina and the Dragon's Revenge, tror jeg det var, eller sådan noget i den retning. Den var i hvert fald også med Tiny Tina, som også var en velkendt figur, hvis man havde gennemført Borderlands 2-universet. Og det var nok den bedste DLC af dem alle sammen, fordi der vender man ligesom tilbage til det gode gamle Borderlands, bare med nyt indhold. Samtlige DLC'er, de havde nyt customization items. Samtlige DLC'er havde nye områder at udforske. Og samtlige DLC'er havde nye figurer at introducere. Og gamle for den sags skyld. Men nu er vi nået til vejs ende i Caustic Caverns. Og her der er et easter egg, som jeg faktisk gerne lige vil vise jer. Og det er her om bagved. Hvis man har spillet Minecraft, så kan man nok genkende de her blokke her. Og hvis I ser det her, så har I jo muligvis også set mig, jeg vil sidde og være håbløse til Minecraft. Så der vil I da i hvert fald kunne kende dem fra. Og lad os se her. Vi har lidt smooth stone. Godt der hele Minecraft i den jo. Det var ellers ikke meningen. Men vi kan ikke rigtig undgå det, fordi her om bagved, der er nogle velkendte figurer. Se. Jeg burde egentlig ikke være bange, fordi de får godt nok problemer med at slå mig ihjel, når jeg er så høj level. Der burde være nogle flere, siger jeg, og så dukker de så op. Der er så et skin, som vi allerede har, og der var en, der sprang der.
Hold op. Og så er der en kæmpe creeper. Så døde du også. Iridium. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal sådan fortælle om de items og så videre. I kan se, der er nogle headskins og nogle våben og sådan. Og så er der de her forskellige farvede items, som mobs de dropper. Næsten lidt ligesom i Minecraft. Men det er så også alle mobs i Borderlands, der dropper det. Og så fungerer det sådan på den måde, at de forskellige våben og skjold og character mods, de er drevet af de her forskellige farver. Det vil sige, hvis det lyser hvidt op, så er det ikke særlig godt, så er det laveste kategori. Hvis det lyser blåt eller lidt op, så er det ret godt. Og hvis det lyser guldfarvet op, sådan gyldent, lidt ligesom de der, så er det et legendary mod. Det er faktisk mere en orange, end det der. Jeg kan prøve lige at se, om jeg kan droppe. Ja, den her farve gul. Som I kan se, der er ved at være nogle stykker. Og så kan I se, så er der også lilla, som er den næstbedste. Har jeg. Og blåt, som er det tredje bedste. Og så kommer grøn, og så kommer hvid, så vidt jeg husker. Så hvad er det? Fem klasser. Så vidt jeg husker. Men det var et af de easter eggs. Der er så sindssygt mange af dem. Der er easter eggs, som spænder lige fra Minecraft til filmen 7, som vi snakker med Brad Pitt, så vidt jeg husker. Så er der også noget så aktuelt som Game of Thrones easter eggs, som selv jeg nåede at fange, selvom jeg ikke ser Game of Thrones. Men den er ret tydelig. Men den var med i Tiny Tina DLC'en, så vidt jeg husker. Og hele spillet, det er drevet af loot. Det gør jeg selv meget op i. Det er ikke noget, de ikke har skjult på, at det er det, der driver spillet frem. Det er, at du kan loote alt. Alt kan droppe et eller andet. Om det så er skud, eller mobs, eller virkelig underlige planter, som også, igen, de varierer fra område til område. Og det kan også være, hvad hedder det nu, loot chests. Som, nu kan jeg ikke, jeg mener, der er en heroppe, der dukker frem. Nej, åbenbart ikke. Det kan også være, det er et andet område. Men I kan se, ja. Og der er ammo, og ja. Kravler vi lige herop. Og spillet siger selv, at de har, hvad de vil kalde et bazillion antal våben. Hvorvidt man skal tro det ved jeg ikke rigtigt, fordi efter man ligesom har søgt lidt på nettet og sådan, så finder man hurtigt ud af, hvad for nogle våben er de bedste. Fordi der er ikke nogen, der har fundet nogen, der er bedre. Og der er den her, som jeg har nu, det er en SMG. Det er den bedste SMG, og det her, det er den bedste shotgun. Og så er der også nogle forskellige skjold og nogle forskellige mods, sådan noget, der ligesom er blevet udnævnt til at være de bedste. Så har jeg min pistol, som ikke er den bedste, men jeg kan godt lide den, fordi den har 41 skud i magasinet, og så recoil på den, den er forholdsvis lav. Lad os se her. Hvis vi lige prøver at smutte hen til Sanctuary, så kan jeg vise jer de her customization items, som mobs meget sjældent dropper. Det er som regel nogen, du får ved at gennemføre quests i story quests, hedder de vel. Historiemissioner. Lige for at nævne det sidste, så er der en gylden kiste her. Så I kan se, jeg har ikke nogen af de her gyldne nøgler her. Da spillet udkom, blev det markedsført som noget meget eksklusivt, det her med gyldne nøgler. Fordi hvis du forudbestilte, så fik du en. Hvis ikke du forudbestilte, så fik du ikke en. Senere hen, der har de givet dem ud som bare fanden, altså. Og det har ligesom taget pusten fra det, hvis man kan sige det sådan. Det er ikke nær så interessant nu at have en golden key, og så være max level, og så indløse den til at få et forhåbentlig sindssygt godt våben, eller et sindssygt godt skjold, eller et sindssygt godt mod. Det er ligesom ikke så interessant mere. Slet ikke nu, hvor man har to af de bedste våben i spillet.
Men her der er en customization station, og det hedder den. Og der kan man gå ind. Nu kan I se mig. Jeg er pink. Og så kan jeg sige, så kan jeg sige hat, og så ja, nu har jeg 12 ud af 17 låst op, som man kan se her. Det her, det var et, man fik med, hvis man havde... Nej, vent lidt. Det her var et, man fik med, hvis man havde spillet Borderlands før. Og så kan man se her, der er et hat, som man finder. Hvis man finder det her Minecraft Easter Egg, så får man headskins. Så skal det så også lige siges, at du kan sagtens finde headskins, som ikke passer til din klasse. Som du vil se, jeg spiller Commando. Og jeg har haft, tidligere fundet rigtig mange headskins og så videre, som ikke passede til mig. Og man kan sige, det de headskins, som ikke passer til dig, det er dem, du finder ved at dræbe bestemte mobs. Og det kan du så gøre igen og igen og igen. For eksempel det her med de her creepers, ja, der kan du bare quick travel hen igen. Og så kan du dræbe dem igen og få et andet headskin, indtil du får det rigtige. Og så er der også sindssygt mange... Der er også et Minecraft skin for den sags skyld. Det tror jeg tager på. Og så går jeg Steve i dag. Og det var ikke det, jeg valgte. Sådan der. Det passer forresten også til, til mit navn. Nej. Men det var det for customization items. Det er også en del af det, der ligesom som gør, at man har lyst til at spille videre også, hvis man havde behov for en grund mere. Så det, at man kan customize sin karakter på den måde, det gør alligevel meget for et spil. At man kan gøre dem i gåseøjne unikke, fordi det er begrænset, men der er stadig en lille smule frihed til at gøre, hvad man vil. Nu vil jeg lige se en gang her, om der skulle være mere. Custom cabins, the fridge. Som I kan se, allerede fra start af, der er rigtig mange steder. Nu har jeg slettet del scene, så I kan ikke engang se alle de ekstra steder, der er kommet med. Jeg tror, vi slutter videoen af med at smutte over til Heroes Pass. Og vise jer en af de sidste bosser, som man skal kæmpe imod. Så kan jeg også vise jer alt det, man skal igennem og så videre. Så kan jeg også lige vise jer en... Hvad må det så blive? Et tredje område i spillet. Og så kan I se, hvor meget det svinger. Det er det Heroes Pass, og det er det sidste sted i spillet, hvor du kommer. Så der er spoiler alert, du kommer til at se områder, du ellers først ville se til sidst. Og du kommer til at... Man kommer nok til at dø et par gange, fordi det er en ret lang vej, du skal ligesom bare for at nå frem til bossen. Så vi løber bare alt det, vi kan. Smider lige vores turret, som man har som commander. Og det lyder som om, den gør sit arbejde. Jeg kan så lige fortælle jer på en sidenote. Det har ikke noget med Borderlands at gøre, men Jeppe han har sagt, at hvis jeg skulle løbe tør for spil, hvilket jeg muligvis gør, jeg kan ikke stille nogen garanti, for jeg har 31 spil, som jeg ligesom kan snakke om i x antal minutter, så ville han gerne lave et par videoer, og det var altid dejligt. Nu skal jeg ikke kunne sige, hvad I skal forvente af videoerne, fordi jeg har sendt ham en liste over de spil, jeg gerne vil snakke om. Og man kan sige, hvis nogle af de spil, og han også gerne vil snakke om, så er det jo bare ærgerligt, fordi de er ligesom shotgun claimet af undertegnet. Men jeg kunne da forestille mig, at han måske gerne ville lave en i Bioshock. Og nu kan jeg ikke huske, hvad for nogle spil han ellers har været glad for. Men der bliver nok en enkelt video eller to, tror jeg. Han har i hvert fald sagt, at hvis han har tiden til det, så vil han meget gerne være med i projektet. Og det er jo dejligt, fordi så får jeg en fri dag. Og nu kan jeg ikke huske, vi er ved at nærme os slutningen. Kan I se, der er en robot, der spawner der. Og som I kan se, så skyder de ret kraftigt, så man bare ryger vildt omkring. Her, det er faktisk det sværeste sted, fordi det er så åbent. Du kan næsten ikke gemme dig nogen steder, og de her,
de tager bare en krig, når du sådan er samme level som dem. Plus de bliver ved med at spawne, indtil du har dræbt dem, som spawner dem. Ja. Og så tænker I måske, hvorfor kan du ikke bare quick travel hen til den der? Det kan man ikke. Der er nogle stationer, du simpelthen ikke kan quick travel til. Og det her, det er så en af dem af gode grunde. Vault of the Warrior. Og så kan jeg så også fortælle jer, at i morgen, der går vi i sandkasse-style, og der skal vi snakke om Just Cause 2. En forholdsvis gammel titel, så vidt jeg husker, som endnu ikke har fået en opfølger. Guderne må vide hvorfor. Men det kan være, at vi finder ud af det i morgen. Nu vil jeg slutte videoen af med at dræbe The Warrior. Den sidste boss. Ej, det er det ikke. Men jeg vil ikke nævne den sidste boss. Den anden sidste boss, om man vil. Den der ligesom, den sidste story-driven boss i spillet, må jeg nok hellere sige. Og han er faktisk ikke så sindssygt svær at dræbe. Slet ikke nu selvfølgelig vel, men også når du, hvis du er level 35, og den er level 35, så er den ikke sindssygt svær. Det tager lang tid, men det er ikke sådan en, der bare siger, hvis du stikker hovedet frem, så ryger det af. Ups. Nå ja, der er heller ikke noget fall damage. En ting, som mange spil kunne lære noget af. Du har så muligheden for at fast travel ud, hvis du ligesom ikke føler dig nok forberedt, men det er vi. Så vi tager bare vores, hvad er det den hedder? Vores conference call. Og må ikke et enkelt magasin eller to skulle være nok til at tage den ud, det tror jeg. Så mine damer og herrer, med The Warrior. Nu skal du bare lige komme frem, jo, ikke? Kom nu! Håber jeg, der er en spawner. Jo, sådan der. Den er så level 36. Ja, den er så allerede død. Død og begravet. Og nu er det lidt sådan, at spillet kan ligesom ikke forstå, at jeg har dræbt den så hurtigt. Sådan, normalt så ligger han så herop, og så dropper han en hel masse items. Jeg ved ikke, om han kommer op egentlig, nu hvor hans livsbar stadig er der. Åh jo! Sådan der. Masser af goodies. Og så ligger han så her og savler. Hold da op. Okay. Et par slutbemærkninger til Borderlands 2. Solid co-op. Hvis ikke du har nogen at spille det co-op med, og er villig til at gennemføre det med, så lad være at spille det, fordi det er det, der driver spillet. Jeg er ked af at skulle sige det, men det er det altså. Hvis du så endelig har en at spille co-op med, så er det sindssygt underholdende. For en som mig, som ikke spiller RPG-spil til daglig, jamen der kom jeg ret hurtigt ind i, hvordan det hele fungerede. Now that's amazing. Det er det nemlig. Og det er bare generelt nemt. Til tider kan det føles som et stort grind, men jeg synes de har gjort meget ud af, at missionerne ikke bliver kedelige. Jeg kan faktisk som udgangspunkt ikke nævne nogle missioner, som lige umiddelbart træder frem. Så skal det være i DLC'en, men den vil jeg ikke nævne, fordi nu er det ligesom, nu er det Borderlands vanilla, vi snakker om. Og så synes jeg ikke, det er fair at nævne DLC'en.
spillet, det ligger, når man ligesom har gennemført det hele og slået ham her eller får sine cutscenes, sådan. Det ligger noget op til, at der i hvert fald kan komme en fortsættelse. Det ligger ikke decideret op til en fortsættelse, og man kan sige, den boss, som man kæmper imod allerede fra starten, som hedder Handsome Jack, han er svær at toppe som boss, fordi han virkelig, han gror på en. Man kan et eller andet godt lide ham. Og nu skal jeg ikke sige hvorfor, men det kan I jo selv finde ud af, hvis I enten har spillet Borderlands 2, eller gerne vil i gang med det. Så er han en af de bedste bosser, eller fjender, eller hvad man nu end vil kalde det, som jeg nogensinde har spillet imod, og jeg har spillet imod en del. Spillet imod en del. Fordi han er ikke den der typiske stereotype, der bare vil have verdensherredømmet. Det vil han gerne, men han vil have det på sin helt egen måde. Og han er måske ikke så sej, som han giver sig ud for. Eller er han? Med den slutbemærkning, der vil jeg gerne sige tak for i dag. Jeg håber, I nød mit commentary her på Borderlands 2. Og som sagt, i morgen, der står den på Just Cause 2 og Sandkasse Action. Så jeg håber, vi ses igen i morgen. Hej!